Det her sted er fantastisk! Ja, det må mindst være hundredvis af år gammelt. Et arkeologisk vidunder! Jeg er glad for, at I er imponeret, for det ser ud til, at jeg må fortsætte alene. Gør det, Sly. Det her sted blev bygget til dig. Vi holder skansen her. Der er nok mørkt derinde. Mine forfædre forstod virkelig at pynte op. Der er bare bunker af guld. Det her sted blev grundlagt af Slytongammeren den anden. Han opbyggede sin formue i tjeneste hos de store faraoer. Det må have været ca. 13.000 år før Kristus. Sir Galath, ridder af Kubberorden, Højvelborgen ridder og listetyv. Salim al-Kupar er Arabien. Det siges, at han kan liste som 40-20. Den stærkeste Cooper-klan, Slag MacCooper, kunne bryde enhver lås op med et enkelt slag. We'll be right back.
Ninja-spirallandingen blev udviklet i det feudale Japan af Ryuichi Kubo. Henriette Cooper, den indårede, sejlede på haven og stjal på piraterne. Jeg tror, jeg slet ikke. Tennessee Kid Cooper lærte sig at snise langs jernbanerne i det gamle vesten. Victoria-tidens London var tilholdssted for gentleman-typen Thaddeus Winslow Cooper. Udover at være tyv, var Otto von Cooper en dygtig jægerpilot og mekaniker.
Det her må være min fars arbejde. Hvordan skal jeg komme igennem den her ting? Han lavede den her udfordring til en færdighed, jeg aldrig har lært. Der findes ikke noget om den i Thieves Raccoonus. Kom nu, far. Hjælp mig nu. Flot, far. Det her må være det indre lønkammer. Jeg ville ønske, at Bentley Murray var her.